Velkommen til EasyDrive. Som kørelæreaspirant skal du have indgående kendskab til en række forhold, blandt andet mekanisk fysik og køretøjsteknik. Disse forhold vil vi gennem en lille serie af videopodcast se lidt nærmere på. Jeg håber, at du får lidt udbytte af vores lille serie og ønsker dig rigtig god fornøjelse. I dagens podcast skal vi tale om moment. Moment angives i newtonmeter, og definitionen er, at 1 newton er den kraft, der er nødvendig for at give et legeme med en masse på 1 kg en acceleration på 1 meter per sekund i anden. Eller sagt på en anden måde, at accelerere 1 kg til en fart af 1 meter per sekund på 1 sekund. I eksemplet her har vi en skruenøgle, og der har vi F, det står for den kraft, der skal bruges til at stramme møgtrækken eller skruen, vi har i højre side, og R, det er så længden på den her skruenøgle. Og hvis vi tager kraften, altså hvor meget vi skal bruge af kræfter til at stramme den her møgtræk med, og ganger den med længden på armen, jamen så får vi vores moment, som jo altså er angivet i newtonmeter. Hvis vi putte et eksempel på, det kan vi gøre her. Hvis vi nu siger, at vi trækker med 10 kilo, armen er 40 cm lang, så giver det et moment på 4 newtonmeter. Og det er noget så simpelt som at sige, at vi tager jo kraften, det var de 10 kilo, og dem ganger vi med 0,4 meter. Det er det, der giver 4 newtonmeter. Men hvad skal vi bruge det her moment til? Vi taler jo selvfølgelig bilkørsel nu. Og hvis vi skal ud og købe en bil, er det jo meget, meget vigtigt, at man er bekendt med, hvad jeg skal bruge bilen til. Skal jeg bruge den til at hægte en hestetræler, en campingvogn eller noget andet tungt bagpå, jamen så er det vigtigt at få et køretøj eller en bil med et højt moment. Jo større moment, jo større trækkraft. Momentet er i dag højt på både benzin- og dieselbiler, men særligt dieselbiler kan godt have et ekstra højt moment. Og det skal jeg prøve at forklare lige om et øjeblik. Elbiler har også et højt moment, og de vil også kunne trække en påhængsvogn. Men grundet den begrænsede rækkevidde med påhængsvogn, er det de færreste elbiler, der er typegodkendt til, at der kan monteres en trækkrog. Men der kommer flere til, fordi batteriets størrelse giver fortsat større rækkevidde, og den tid, der skal bruges på at oplade batteri, bliver også kortere og kortere. Hvis vi nu tager 2 motorer her, jeg har en dieselmotor til venstre og en benzinmotor til højre, så har de samme volumen. Det kunne begge være det, vi kalder en 1,2 liters motor. Så hvis vi kigger på dieselmotoren, så har stemplet en mindre diameter end stemplet over i benzinmotoren. Og det er fordi, at samlet set, så skal stemplet i dieselmotoren bevæge sig mere op og ned end benzinmotoren. Og hvorfor skal det så det? Hvis vi kigger ned på krumtappen, så kan vi se på dieselmotoren, så har vores krumtap en stor diameter, og over på vores benzinmotor, der har vi en lille diameter. Og når vi så over i dieselmotoren skal trække den her krumtap rundt, jamen så har stemplet selvfølgelig en større, eller det er nødvendigt, at den har en større gang op og ned, for at det her kan lade sig gøre. Hvorimod over på benzinmotoren, jamen der behøver stemplet ikke at gå så meget op og ned. Derfor vil der på dieselmotoren være et større moment end over på benzinmotoren. Skal vi vælge? Jamen diesel, det handler om moment, hvis vi skal trække nogle ting. Hvis det er benzin, så handler det om hestekræfter, og det er noget, hvis vi skal ud og køre hurtigere. Kigger vi på omdrejningstallet, så kan vi også se rigtig mange dieselbiler. De går ikke meget mere end op 4.500-5.000 omdrejninger, så kan de simpelthen ikke komme til at køre hurtigere rundt. Hvorimod en benzinbil kan sagtens gå op både på 6, 7 og 8.000 omdrejninger, før grænsen er nået. Så det er det, der er forskellen på motorerne, når vi taler moment. Det var så dagens podcast, og den var fremført af Michael Olsen på EasyDrive. Og jeg håber, du fik lidt udbytte, som du kan bruge i din videre uddannelse. Og du er selvfølgelig altid velkommen til at kigge på en af vores andre små videopodcast, som hver især berører forskellige emner, der har betydning for din kørelæreruddannelse. Så tak fordi du så med, og på gensyn en anden gang.